vi aldrig endt her. Må far ikke synge? Hvad skal du så synge? Hvad skal du så synge? Synger Audi. Åh, den kender jeg Maja ikke. Maja min Audi. Maja min Audi. Maja min Audi. Jeg synger lys. Åh, er vi den her leg nu? Siger han et ord, og så skal jeg synge. Jeg kan se lyset inde i min stue. Mast. Hvor stor er denne mast? Denne mast. Tog. Tog. ja. Jeg synger silo. Og nogle gange når man slet ikke at sige noget, før han er på den næste. Siloen, den er stor som din bedste mor. Denne silo, den er flot, og den kan trykke noget så hot. Nå, velkommen til familiekanalen. Jeg tror også bare, jeg vil sige, at vi skal til Gram Slot. Ja. På julemarked. Sidder nissen. Julegrød. Sin julegrød. Ej, siger han. Nej, Jeg synger stikker. Ja, det er det her, vi laver hele vejen ned til Gram Slot. Ja. Ja, og vi har en tid. Det er skov. Det er skov. Det er skov. Vil du med en tur i skov? Hej, skat. Hvad så? Ah, hvor hyggeligt. Tak, siger du, så fik du mig. Hej, snillig. Så skal Sian op i en traktor. Åh, det er sejt, det der var skat. Ej, hvor sej, skat. Hvad? Kører du traktor? Wow. Tiam, hvad er det, du kører? Kører traktor. Kører du traktor? Så skal Sian ud og ride. For første gang. Wow, Sian. Hvor sej! Sådan. Nå. Er du? Hvad? Ja. Hvor sej, skat. Hvor er du god. Hvor er du god. Sian og jeg, vi er ved at lave julegaver til familie. Nu vil jeg ikke sige til hvem, hvis der er nogen, der kigger med. Men Sian, han er ved at male på en, kan man se det, en lysestage. Wow! Og det bliver mega flot, ikke også, Sian? Du er altså virkelig dygtig. Han har også lige malet det her billede. Og det er jo bare mega nemt, når man har børn. Altså, så kan man lige, i stedet for at købe julegaver til folk, så kan man bare lige lave til. Ej, pjat. Dem, der får det her, får selvfølgelig også noget andet, men det er altså lidt hyggeligt. Sådan, måske nogle heldige bedsteforældre, eller et eller andet, der får sådan en
fin Lises dag. Og ellers så beholder jeg den selv, hvis der ikke er nogen, der vil have den. Men det er der, fordi Sian har lavet den, og Sian er mester. Kunstner hedder det. Du er mega dygtig. Ja, tager noget lysrød på. En drejer rundt. Ja, det drejer rundt. Sian maler. Og der bliver malet ret meget nede i den, ikke? Du er så dygtig, skat. Maler. Nej, det er ikke en vindmølle. Er det en skorsten? Ja, det ligner lidt en skorsten. Ja. Jeg springer! Jeg springer! Siger lege, det er en skorsten. Der springes! Der springes! Bang! Ej, det er altså bare super hyggeligt med børn, at man ligesom kan lave de her ting. Og ja, jeg tror også, bedsteforældrene synes, at det er lidt hyggeligt at få sådan nogle små hjemmelavede ting. Det elskede jeg selv, da jeg var barn. Og det tror jeg, hele familien fik sådan en... et eller andet underligt, jeg havde lavet i SFO'en. Der har jeg så været lidt ældre. Men ja, det elskede jeg at give. Og jeg tænkte, jeg synes, det er hyggeligt at sidde og lave med Sian. Så det er hjemmelavet julegaver. Springes! Ekstra julegaver. Nu springes det igen. Wow. Springes! Det springes! Sian har et eller andet med skorsten, der springer, ikke? Det er spændende. Jeg har, hvis man ikke lige har lagt mærke til det, en juletrøje på, som jeg købte mig og Sian, vi var i Hamburg. Med Hamburg. Ja, vi har været i Hamburg, ikke? Og nu er det Tyskland. Ja, i Tyskland, det er rigtigt, Musse. Du er dygtig. Så er vi klar på lidt mere julehygge. Baning, ja, vi skal åbne den her. Og jeg er jo nemlig sådan en, der ikke lige gider at bage. Og sådan, ej, det smører mus. Så jeg køber sådan noget færdig noget, ligesom med det der honningkagehus, vi samlede. Så lad os se, om vi kan finde ud af at fylde nogle steps her. Der. Okay. Vi har noget... til pyntkærme og nogle øjne til kagemænd, noget rød, det ved jeg ikke, det må næsten være til lusen og sådan noget. Og se et øjne, udstikker og kageblandingen, tænker jeg. Lad os bare komme i gang. Skal vi ikke gøre det? Og åbne øjnene. Nej, det er først, når vi pynter dem, ikke? Så ligger vi lige herovre, det skal vi ikke bruge lige nu. Du skal ikke stikke fingeren ned i smør. Vi har smør. Og der er spejlæg i billedet. Der er... Sian siger spejlæg, der er æg i billedet. Det er fordi, du godt kan lide spejlæg, ikke? Start med... pak ingredienserne... pisk... Jeg kan ikke engang læse. Pisk ingredienserne sammen med en håndmixer på lav hastighed, så de er godt blandet. Okay. Det er så... den her. Øjne. Vi skal ikke åbne øjnene lige nu. Det er den her smør og et æg. Sian, lad nu være med at røre ved smøret hele tiden. Jeg klipper øjne. Ja, men det er først, når vi skal pynte kagerne, vi skal have øjne på, ikke? Smart. Okay, jeg kom lige til at se bagpå, at... okay, der er den der mand, der man kan lave, der er sådan udstikker. Men så står der, hvis man vender den på hovedet, så kan man lave et rensdyr. Kan I se det? Ej, det er sød. Et fucking rensdyr. Vil du være med tilbage? Nej. Jeg er lige i gang med at sætte. Fucking rensdyr. Hvad sagde du? Sige, at det må man ikke sige. Eller ikke? Okay. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Jeg skulle lige så slå den ud i smørskålen, og så skulle det her op i. Au! Au, mål! Der skal den i. Sådan der. Kan du gøre det med den anden også? Du skal tage den der og putte her ind i. Kan du gøre det?
til tryk. Sådan der. Ui. Ej, det er flot. Nu skal mor over og piske. Er det Sian? Jeg er sådan en, der ikke kan lide at rulle dej ud på bordet, så jeg har puttet det på et bagepapir, og så skal vi stikke dem her ud og lægge dem derover. Okay? Prøv at se, nu gør mor lige på første. Så sådan her. Kan du trykke den ned? Sådan her. Okay. Dygtig! Og så... Ej, nu må jeg se, at jeg ikke kan finde af det. Skulle den så ikke kunne komme med op? Se, så skal vi lægge den derover. Skal den i ovnen bagefter, ikke? Kan man så? Ej, dem kan man da ikke få af. Sådan der. Så har vi den første mand. Den mand. Yeah! Så putter vi det i ovnen i, jeg tror det var 12 minutter. Og så skal vi lige vaske fingre. Ikke også, Sia? Nu har vi lige vasket hænder, ikke også, Jan? Ja. Så nu skal vi vende i måske 10 minutter mere på vores kage. Og løfte søger jule. Og Sian synger julesangen. Jule. Jule. Så har... Jeg står lige og spiser noget af kagen. Jeg vil bare lige sige, at nu har vi fået dem ud af ovnen. Og tada! Jeg har lige lagt dem over på en rist, så de lige kan køle. Men de skal nok blive rigtig fine, dem her, når Sian lige får lov at pynte dem. Jeg var nødt til at lige smage, om de overhovedet smager godt, og det gør de faktisk. Ej, nu er der en, der mistede en arm. Hov. Det er godt, Sian, han pynter dem så flot, at det er lige meget. Nu skal vi vente på, at jeg snakker med mad i munden. Undskyld. Hvad hedder det? Vi skal vente på, at de køler ned, og så pynter vi dem bagefter. Så se, hvem vi har lukket med. Sian har lavet kage. Er de ikke flotte? Jo. Jeg har lyst til at spise dem. Jeg har også smagt på en. De smager faktisk rigtig godt. Jeg tror, jeg laver den der med at vende. Man kan vende den om, og så er det Rudolf i stedet for. Og wow, så og bukser på. Kan den have bukser på? Nej. Nå. Ja. Kæft, den er sej. Det er nissehue. Ja, det kan jeg godt se. Jeg tror, den var rødhåret. Det var faktisk meget pænere, inden jeg begyndte at tegne på den. Ja. Ej, mine mister benet nu. Jeg så, at hun spiste benet. Vil du prøve at se Siems? Skal du lave en mere hus? Prøv at se fars. Skal den have ind igen? Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ej, den er flot, skat. Nej, spis den der. Vil du spise den her? Sians, den er kødt lidt fra hinanden. Ej, den blev faktisk sød. Okay, Sian, hvad skal vi mere lave? Mor. Skal vi lave mor? Ej, det synes jeg ikke. Jeg synes lige, den her manglede noget. Den fik lige sådan en butterfly. Skal vi bare spise dem, eller hvad? Mmm, den smager faktisk godt. Den er lidt hård. Altså, det er julekalender. Laver de kage i julekalenderen? Du skal trykke det sådan ud, skal du? Kan du bruge begge hænder? Prøv at bruge begge hænder. Sådan tryk. Kan du tænde noget på kæden? Oh, wow! Skal der mere? Ja.
Monster godstikker. Det tror jeg ikke skal. Wow, den er flot. Vil du have mere chokolade på? Sådan der. Ja, lige præcis. Flot, siger han. Det kan godt være lidt svært at trykke ud, nemlig. Ej, det er mega flot. Er den færdig? Ja. Lige lidt mere rød. Ej, wow, Musse. Den tror jeg smager godt. Så er vi færdige med kagerne. Wow, se lige, Sians. Den ligner faktisk lidt sådan et monster og en superhelt, fordi den har sådan en rød kappe. Skal vi vaske hænder nu? Vi har adderhænder. Så vi har lavet kage nu, og det var vi mega gode til, ikke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og vi har spist en hver, og far har spist en, så vi fik faktisk lavet 13 kager. Det er ret sejt. Wow. Det var lige en uge i december for os med julehygge. Vi har ikke helt lavet nok til, at vi kunne lave en video. Eller i hvert fald ikke fundet nok. Så det blev lige en lang video med lidt forskelligt. Vi håber, I vil se med igen næste søndag. Ej, ej, ej. Hej, hej.